Sidste år der fik vi løbeænder, som sådan en modreaktion til alle de her snegle, der var. Vi fik 4 styks, og af 2 omgange nu, der har ræven været forbi. Først så tog de en hunand, vi havde 3 hundander og en andrik. Og nu her i sidste uge, der tog de så vores andemand, andrikken. Så vi har 2 hundander tilbage, så nu er Frida lige ved at finde dem. Rap, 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 rap! Rap, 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 rap. Rap, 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 rap. Og der er de. Mit navn er Emil, og jeg bor i Gjern med min familie og vores dyr. Du skal have nogle sko på, hvis du skal med ud, unge dame. Jeg har altid drømt om at have en stor have, hvor alt kan spises. Og for 2 år siden, der fik jeg muligheden for at starte op på den drøm. Det er jo vores ene køkkenhave. Det handler for mig om at dyrke efter naturlige principper, få de gode råvarer tættere på køkkenet, og gøre det på en måde, hvor alle kan være med. Når man ser sådan nogen her, ikke også? Man kan da ikke andet end at blive sådan en lille smule glad. Haven er min store hobby, og en gang imellem, der bliver det nok temmelig nørdet. Så der er monteret vækstlys hernede, som gør, at planterne de får det, de skal bruge. Når alt kommer til alt, så elsker jeg at se ting gro, og jeg vil gerne vise dig, hvordan du kan gøre det lidt nemmere hjemme i din egen have. Prøv at komme her. De sad bare her og gemte sig hele tiden. De ligger lige og slapper af hernede. Kom, eller? Op, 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 op. Og det er jo sådan lidt for få til at have en anden flok. Altså, det er meget sociale dyr, de vil gerne gå nogle flere sammen i en flok. Så nu har vi en plan om, at vi skal have en masse nye ællinger. Og så de tilbageværende 2 hunder, vi har, de kan så agere andemødre. Og det er jo sådan noget, der sker. Altså, når man bor ude på landet og har husdyr, jamen, så kan der også ryge en gang imellem. Og der tror jeg, vi har det sådan, vi kunne også have en mind. Vi vil egentlig hellere have, at vores ænder har et godt frit andeliv, og så ryger der så en gang imellem, end at altså, de skal bures inde på alt for lidt plads. Det er det valg, vi har truffet. Hvor mange synes du, vi skal have? 10? Ja. Ja, nu ser vi, hvor mange vi kan få. Den del af haven, vi lige er gået igennem her nu, det er sådan vores spæde skovhavebedesystemer, hvor vi har en blanding af en hel masse forskellige planter, som skal prøve at efterligne sådan et dansk skovøkosystem, hvor vi har de helt høje træer, vi har træerne, der er lidt mindre, det kunne være sådan noget som, jeg har plantet en masse kirsebær, blomme, æbletræer, hyld. Under det niveau er der så bærbuske. Så vil der komme endnu lavere planter. Vi har stauder, flereårige grøntsager, som vokser op igen, visner ned. Vi har det urtelag, vi har bunddække, rodafgrøder, klatreplanter, der klatrer opad. Og ideen med det hele, det er jo egentlig, at det skal kunne passe sig selv. Jeg skal lige se den her busk her. Det er en jostebærbusk eller en solstik, fordi det er en krydsning mellem solbær og stikkelsbær. Det er en busk, jeg har haft med mig hjem fra min forrige have, altså som stiklingemateriale. Vi flyttede for 2,5 år siden, så den her busk, der nu rummer 2,5 gange 2,5 gange næsten 2 meter høj, den er plantet for 3 år siden af stiklingemateriale, jeg selv havde med mig fra min forrige have. Det er noget, jeg praktiserer rigtig meget, det her med at kunne tage materiale fra en busk, lave sin egen nye buske, og så kan man give dem væk. Det bedste tidspunkt at tage stiklinger, jamen det er sådan egentlig fra februar og til marts, plejer man at sige. Og det vi leder efter, jamen det er nyvæksten, altså sidste års nyvækst. Og man kan sådan se forskellen på de her grene, at vi har noget mørkebruns materiale her, det er altså modent ved. Altså det er blevet rigtig træ, det er ikke det, vi skal bruge. Men det er de her lysebrune grene, hvor alle skuddene sidder på. Det er simpelthen det, der kan sætte rødder. Nu prøver jeg lige at klippe en gren her. Den her gren, den tager vi med videre ind i drivhuset.
Han hedder Louis. Og han kigger på en, hvis man siger... Heromme, der har vi vores lille gårdhave. Døren der er det ind til vores køkken. Det her det er vores pigers bede, og vi prøver at inddrage dem så meget vi kan. Den ene, hun vil have lyserøde blomster i alt det, hun har af dyrkningsplads. Den anden, hun vil dyrke jordbær og ærter. Men vi prøver at inddrage dem så meget som muligt, og det her med at sætte bedene lige ude ved siden af, hvor vi altid er, jamen det giver sådan en god samhørighed. Jamen så kan man både lege lidt i sandkasse, så kan man gå over og spise lidt af sine jordbær, og så kan man hoppe ind i køkkenet til mig eller deres mor, der står derinde. Hej Alma. Du skal have nogle sko på, hvis du skal med ud, unge dame. Jeg er bare nysgerrig på det her med, at havetid også er familietid. Altså, hvad betyder det for dig at have ungerne med ude? Jamen altså, for det første, så er det jo enormt hyggeligt at bruge tid med noget, som... Altså, det er jo min store hobby, det her. Så det er det, jeg synes, det er sjovt. Hvis jeg kan få børnene med til bare en lille bitte smule af det tror jeg, vi alle sammen kender, så er det jo fedt. Men altså, jeg ser det også lidt som sådan en opgave for mig at lære børnene, hvor vores mad kommer fra. Så man får lidt mere et naturligt forhold til, hvad mad egentlig er. Og hvorfor det er, at vi ikke bare skal smide mad ud. Og altså det her med at prøve at dyrke noget selv, altså kan give en helt anden sådan, altså, succesoplevelse. Også for børn. Altså det har vi også selv som voksne, ikke? Også hvis man prøver at dyrke et eller andet helt fra start til slut og kan smage det, og så smager det bare et eller andet sted lidt bedre, fordi man har gjort det selv, ikke også? Men prøv at komme med, så hopper vi ned i kælderen en tur. Vi er ikke selvforsynende komplet, så vi har ikke noget imod at købe ind også. Men alt det, vi producerer, har vi sådan lidt en holdning, at det kan vi lige så godt bruge selv. Altså, vi har indrettet det her, det er jo et kælderrum hernede. Og der er, altså på den anden side af den her væg, der er der jord. Så den her væg er kold, og det er derfor alle vores afgrøder, eller alle vores produkter, det står herover. Jeg har et termometer stående herover, og det siger 8 grader nu. Og det har det gjort stabilt igennem hele vinteren. Og det gør, at det bliver jo faktisk vores store køleskab, det her. Hvor vi gemmer resten af vores produkter, vi har lavet ude fra haven. Altså en masse tomatsauce, solsåede tomater, svampe, vi har sanket, og det, der er tilbage af årets græskarhøst og så videre. Der hang ranker med tomater her indtil for en måned siden. Der hang ranker med hvidløg. De er jo så blevet plantet ud. Så vi er sådan lidt i et lav tidspunkt nu. Nej, men så er sådan et andet personligt aspekt af det, som jeg synes er enormt sjovt. Det er jo, efterhånden så samler jeg jo på bønner. Altså, så jeg tror, jeg har 14 forskellige slags bønnesorter, og de smager jo af det samme. Men altså, når man ser sådan nogen her, ikke også? Man kan da ikke andet end at blive sådan en lille smule glad. Og så har jeg en brun en, og jeg har en sort en, og jeg har en hvid en, og jeg har dalmatiner, og det er da også bare sådan lidt sjovt. Vi er rykket i drivhuset nu, og jeg har taget min netop ny afklippede pind af, og den skal vi have lavet om til nogle stiklinger. Den her, den kan måske laves om til 3 stiklinger. Jeg plejer at klippe dem, så vi får sådan nogle pinde af 20-25 cm længde. Og det er simpelthen sådan, at vi har noget materiale, som kan komme ned i en potte under jorden, og noget, der stikker over jorden. Jeg klipper kvisten her lige mellem 2 knopper. Bum. Langs alle den her stiklingsknopper, jamen der sidder en stor forekomst af det, der hedder udifferentierede celler, eller stamceller, plantestamceller. Det er altså en celletype, som ikke ved, hvad det er, den vil endnu. Og alt efter hvilke stimuli den får, jamen så vil den gøre noget bestemt. Nu prøver vi at fylde lidt jord i sådan en potte her. Bum. Og så stikker jeg en stikling ned langs den ene side her. Alle de knopper, som er over jorden, jamen de vil opleve sollys og vil begynde at skyde. De her er allerede begyndt at skyde.
Og det vil så blive til en ny vækst. Altså der, hvor vi har grenvækst, vi har blade, som kan fotosyntetisere, så planten der kan blive ved med at vokse. Måske så vil jeg sige, at den her, den vil jeg også godt kunne klippe af. Her i stedet for, så har jeg 3 knopper over jorden. Det tror jeg faktisk er rigeligt. Jo flere knopper den har over jorden, jo flere bladmasse den har, jo mere rødder har den også brug for at sætte ned under jorden. Man plejer at sige cirka 1/3 af stiklingen over jorden, 2/3 af stiklingen under jorden, så er man sådan ret godt kørende med. Hvis jeg havde lavet topskuddet sidde, jamen så ville den bare lave en lang gren opad, og de her sideskud vil ikke blive tilsvarende særlig lange. Så den klipper jeg af hernede igen mellem 2 skud. Bum. Og så er den her faktisk klar til at blive stukket ned. Så ser det ud. Jeg har sat dem ned i hver hjørne, fordi det hjælper lidt med dræning. Det værste, man kan gøre ved sin stikling, det er at overvande dem, fordi så kan man risikere, at de simpelthen rådner væk. Det kan ikke rigtig være meget nemmere. Man klipper en masse af dem her, stikker dem ned i en potte med noget jord, og så skal de bare stå inde i skyggen. Noget af det eneste, vi har tilbage i vores bede fra sidste sæson, jamen det er de her flereårige kål. Og ideen med dem, det er, at de skal kunne vokse mange år i streg, uden at man behøver at plante nyt, fordi jamen, de bliver sådan store og træde og laver en masse sideskud. I år, den her vinter, der har vi altså haft næsten ned til minus 20 grader i en længere periode, så de har været rigtig hårdt udsat, og der er flere af dem, som jeg simpelthen ikke tror overlever. Men kigger man lidt tættere på, prøv at se her, så kan man faktisk se ind i de her sideskud, jamen de ser levende ud, og er fuldstændig levende, og vil blomstre op her over de næste par uger. Og jamen, så tror jeg faktisk, vi kan få en kontinuerlig høst af dem stadigvæk. Dem kan man få mere på, så hvis jeg brækker dem af og sætter det i en potte, jamen, så har jeg en helt ny plante, og ellers så kan den stå her og buske sig. Og så har vi kål allerede omkring april til at høste af igen. Hvor gamle er de kål der? De er 2 år, så de har klaret vinteren sidste år, klarede de uden problemer. Der havde vi sådan en lidt mildere vinter. De skal gerne kunne klare en 5-8 år, havde jeg forventet. Nu må vi se, hvis vores vinter de bliver så kolde, som de har været her nu, så er det jo ikke sikkert, at de kan. Men altså, high hopes stadigvæk. Hver eneste år, der laver vi jo sådan nogle, den helt klassiske sådan marinara tomatsauce. Den er sådan lidt lys, så det er fordi vores tomater, de ikke nødvendigvis er røde. Altså vi dyrker lige så mange orange og sorte og gule tomater, så det bliver sådan en god orange farve. Og den bruger vi jo. Altså vi er rimelig low på det nu. Jeg tror, vi havde lavet, prøv at kigge op bag ved dig. Alle de glas, der står herovre, jamen de har jo også været fyldt med tomatsauce også. Og det er jo den her standardvare, som vi altid bruger. Vi er som sagt en børnefamilie, ikke også? Så der ryger meget pasta kødsovs, der ryger meget lasagne, der ryger rigtig meget pizza ind. Kan man lave sin egen tomatsauce? Jamen, altså, det smager bare af noget andet, end det du køber, eller sådan en bunke hakket tomater, som du gør. Når man har henkogt, når man har syltet osv., jamen det kan godt holde sig, men det holder sig jo bedre, jo lavere temperatur vi har det. En syltetøj, den er jo lidt ligeglad, hvor den står. Bare der er en fin temperatur til den, så sæt den i køleskabet, og når man begynder at fylde det op, jamen så har du en uisoleret carport, eller en garage, eller et haveskur, eller sådan noget, jamen så fyld det op derude. Der kan det sagtens stå. Når man har haft græskar for eksempel, når de er høstet, så skal de lige ligge indenfor og få ret god varme et par uger. Altså der ligger vi dem op på gulvvarmen. Man kan ligge dem under en radiator eller sådan et eller andet. Og når de så har været der 2 uger og er blevet tørret ind, jamen så kan de fint stå omkring sådan, 5-10 grader, så ud i garagen med dem at stå. Eller har man sådan en kælder ligesom vores, så ned der. Og så kan det faktisk holde, sådan en Hokkaido-græskar her, den kan jo holde 1,5 år på sådan en hylde ved en god temperatur. Herover, udover at jeg har mit lager af forskellige frø og alt muligt rod, jamen så er vi begyndt at forspire årets læggekartofler
Jeg har fyldt det her vindue og nogle andre vinduer i nogle andre rum med kartofler, og man kan se, at de er lagt herop for 2 dage siden, og de er sådan lige begyndt, skal vi se om vi kan få en solstråle på, begyndt med sådan nogle små spirer. Det gør vi simpelthen for at give dem et forspring. Altså når vi planter dem ud her om 2-3-4 uger ude i bedene, jamen så er de allerede klar til at kunne komme tidligt op. De skal gerne ligge sådan ved samme temperatur, de her 8-10 grader, hvis man kan, fordi så går det ikke for hurtigt for dem, så tror de ikke, det er blevet helt sommer endnu. Så går det langsomt med at udvikle de her spirer. De skal ligge så lyst som muligt, fordi bliver det for varmt i forhold til, hvor meget lys de får, jamen så begynder spirene at blive sådan nogle lange, tynde, nogle der knækker nemt. Vi vil gerne have dem så små og tykke som overhovedet vi kan. Så meget lys på kartoflerne som muligt, når vi spirer dem, eller sænk temperaturen. Fuldstændig samme princip kan man gøre, hvis man har nogle krydderurter derhjemme, som man gerne vil have formeret. Det her det er en basilikum. Jeg selv har dyrket en rød basilikum i det her tilfælde. Man vil kunne gøre fuldstændig det samme med den grønne, man køber nede i supermarkedet. Nu prøver jeg at sætte den her. Og det vi leder efter, det er igen altså nogle steder, hvor vi har stor forekomst af de her udifferentierede celler, så vi kan lave nogle rødder. Og det har vi i bladhjørnerne. Jeg klipper hernede. Jeg tror, jeg klipper der. Som jeg sagde før, jamen så jo mere bladmasse der er på en plante, jo mere rod har den brug for at kunne understøtte det. Det er sådan, at det er bladene, at planter de fordamper deres væske. Og lige nu har den her altså ikke nogen rødder, så den kan ikke suge så meget vand op, og den har rigtig mange blade, så den kommer til at fordampe rigtig meget. Og det er derfor, når man laver stiklinger af noget, hvor der er mange blade på, jamen så fjerner man en stor del af bladene. Så nu tager jeg lige nogle af de her blade og piller af, altså nogle af de store blade, dem kan man så tage med ind på sin tomatmad og spise, så det er jo bare super lækkert. Og tilbage står vi med sådan en lille en her, som er min nye stikling. Den har nogle små topblade, og så har den 1-2 steder, hvor vi har igen den her store forekomst af de her udifferentierede celler, altså nede i bladhjørnerne. Det er der, hvor der enten, hvis den får en masse lys, begynder at komme nye sideskud med nye blade på. Det er derfor basilikum dens busk går normalt. Men putter vi det ned og får kontakt med noget fugt, jamen så kommer der faktisk rødder derfra. Så den her, man kan sige, det nederste stykke gren her, det behøver vi egentlig ikke have med. Den her, der kan man putte den i sådan en lille syltetøjsglas her, og sætte i sin vindueskarm, og så er vi faktisk klar til, at den skal passe sig selv. Jeg kan virkelig godt lide at lave det her, og jeg laver altid en masse ekstra, fordi om jeg laver 4 stiklinger, eller om jeg laver 100 stiklinger, altså det tager mig 20 minutter mere. Og så har jeg planter, som står. Hvis jeg selv skal plante noget mere ud i haven, jamen, så kan jeg gøre det. Ellers så er det jo sjovt, især hvis man har nogle sorter, som er sådan lidt mere specielle, jamen så at lave lidt ekstra, fordi kommer der lige en god haveven på besøg, jamen så kan man lige sende et eksemplar med hjem. Det er jo sådan her, man laver pesto. Det gør man altså, ikke fordi man skal lave pesto, men fordi man tilfældigvis skulle formere sine basilikumplanter.